det er fandme grimt. Altså, det er den grimmeste kage, der er nogen sådan set. Så tillykke til fødselsdag. Ja, tillykke til tak for sidste kort. Tillykke til halvårsdagen. Ja, jeg skal en barsk og Men det har hun jo også for mig. Så det er jo ikke sådan, men som veninde, der tror jeg bare, det er noget, man... Det lå sgu godt i ham. Du er jo så det der. I Herlev har Steffen indset, at det ikke er en dansk borger at bo i en forstad. Fucking hell, hvor var det? Jeg synes, hvis man kigger alt til jord. Jeg magter simpelthen ikke at ordne have og skulle græs, og skulle bruge fingrene, og skulle det ene, og skulle det andet. Altså, jeg gider godt, hvis jeg bare kan gå med græsmaskinen. Men det er aldrig bare det. Så det er helt noget. Jeg skal kunne have i fremtiden. For at få styr på haven, har Steffen tilkaldt den eneste havemand, hun kender. Nu kommer pappa og ordner den have. Jeg tror, at jeg skal læse på alle fire i stejlighed, mens Kikke hun står og drikker en guld, eller hvad hun nu kan finde på i stedet, og fortæller mig, hvad der skal gøres. Jeg har stået med jungle herude, og så er det jo der en kvadratmeter gang. Og vi starter helt klar med en kvadratmeter gang. Har du nogen redskaber eller? Nej. Jeg har faktisk ikke så meget, jeg har ikke så meget erfaring med havearbejde, men jeg kan bare godt lide, at jeg har set meget sådan ud. Så det erfaring, jeg har med haven, det er faktisk sådan ud. Og så kan jeg ikke huske særlig godt, så jeg er ikke helt med på det der hakke der, eller spænde der, eller hvad det hedder. Men jeg tror, jeg fejler den meget godt. Hvor den er? Familie græsgårdmaskinen. Virker den stadig, eller hvad? Det er som om, jeg har prøvet den. Og finder ud af, hvordan man lige fikser den. Ja. Måske har jeg et eller andet skud til den grønne finger eller noget. Hvad er det gør for mig? Get out of here.
kan jeg gøre det. Det ryger med det samme, gør det. Men så skal man bare bruge rigtig meget. Det er okay. Ja, der er ikke mere tilbage på mig. Det er okay. Nu skal jeg have et klip ud over. Jeg kan have det. Det lukker på øl. Nå, og så er det ikke så god. Ej, det var okay. Det var god det, skat. Så, det var det, du så. Det var det, du så. Og vi kom den op i det sød og brændte. Men vi fik den mælkebølle ikke. For at fejre tattoo-shoppens halvårs fødselsdag, vil Linse forkæle personalet med et ryste sammen arrangement. Det skal man meget ud af morgenbadet. Og jeg morgenbadet sidst, og det er dejligt, man bliver helt frisk, og det er bare det er godt for det positive sind. Så det skal de, og jeg er ikke sikker på, at de gider, men det skal de. Sådan er det. Så i stedet for, at det selvfølgelig typisk mig, at de bare skal lidt almindelige ud, så skal de selvfølgelig have taget sig sidste på tøjet på. For det er sådan lidt sådan meget flaskegrøn. Lidt mørre, det er sådan lidt meget specielt grøn. Rigtig flot, synes jeg, sådan lidt engelsk. Og det kan man altså ikke bare lige få syet ud et eller andet sted. Og der er det mor, der kommer ind i billedet, fordi hun er skide god til at sy. Fordi hvis der er bikinier, så meget kosten. Og så skal vi have sådan nogle flade shorts til tatovørerne. Og så har vi jo dejlige Kenneth dernede. Kenneth, vores shortfoot, er en stor, flot bodybuilder. Og så skal han lægge lange shorts på. Han skal have speedos på. Med tatovartistiko på røven. Hej. Og det er noget, jeg skal spørge dig om, noget, jeg skal snakke med dig om. Mobber har altid syden. Alt lige spiser alle mine gode idéer. Og det går som regel ret godt. Og jeg har små bryster, så det er ikke, jeg kan ikke bare gå ud og købe en top eller et eller andet. Så derfor så er det altid mokker, der laver mine top og mine rør og noget af det. Og alt sådan noget. Men skide god til at sige. Men Kenneth, du ved Kenneth, at jeg er perfekt. Ja. Har sådan noget, jeg skal få speedos, fordi så kan jeg lige se, hvad er en stor. Hvad er der? Speedos er en meget lille mandetrus. Det er dem, som bodybuilderne har på. Nu er det, jeg siger, har jeg ikke noget. Jo, men han har ikke noget med grønne frøer, og jeg kan da spørge ham, for det skal være overrasket. Hvorfor skal han have sådan en lille pusse? Jeg synes, det er en stor tænder med ham. Netop derfor, men sådan er han stor. Er det hende, der er inde i? Jeg tror, at han ikke var inde i en pose, altså. Eller, jeg har ikke, jeg har spurgt. Så må jeg have været at tænde op og på, at man kan nogen tænde af det her. Med den dæmpen, eller... Jeg tager jo en domse, den følelse til. Og den mindre, det gør det. Er det så ikke så, at du kan få? Jo, jeg skal det. Har du to nu? Ja, jeg har to. Jo. Stop 2000, jeg har også været her. Ja, det gør jeg også. Det er det, jeg har også. Ja, det gør. Det er rigtigt. Det er en lille, at den er skæftig. Den får nok også meget fint artistikogrøn. Nej, men det er fed. Nej, jeg tror ikke. Nej, jeg skulle ikke farve. Skønne grøn, som er åbenbart ikke deres grøn farve. Men det er en dejlig stof, der er så. Det er fint, det er fint. Den er lige. Nej, det er rigtig godt stof, det er. Det er det eneste for. Ja. Ja, så tager vi det. Jeg tror, vi bliver rigtig flotte i det, det tror jeg. Det er ikke farve, men det kan ikke kalde nogen menneske overhovedet. Ej, måske kunne man bare tage en flot pause på. Men alligevel, jeg skulle tage penge på den vej. Jeg kan nok også stille det her vildt op. Senere i familien på bryllup. Stephanie får afprøvet sine evner som kaptajn. Flippelåne giver gode råd. Hvis du ikke kan få fire eller fisse nogle flere, så kan man ikke hænge, når man står. Og lad os have en gammel mand. Og Linse og mor Anne prøver kostymer. Så det er lyde alt. Det er ikke en ganske alt. Programmet præsenteres af Similin. Næsespray mod stoppet næse. Programmet præsenteres af Tegtunnet med kokos og koriander fra Karolines køkken. Bebop. Alt på to. Det er de gang som ringe tone på TV3.dk og der er Robinson. Robinson-ekspeditionen hver mandag kl. 20 på TV3.
I forlægger til København. Gustav bliver en tiende af sin svenske date. Østerhavgræske begynder man at se mig, så no way. Kjell møder en pige, der er lige så ærlig som ham selv. Nej, jeg har ikke brugt. Det er ikke helt godt vist dig. Men det må godt være lidt mere, hvis man kan tage fat i det. Og så opstår der flyt mellem Rikke og de andre. Hvorfor er det gør, at du skal spørge sin kvæder? Det er ikke noget, der bliver lidt klogt med. Og lægger til København i aften kl. 21 på TV3 og på Viaplay.dk. Brugt er en væsentlig del af sunde kostvaner, men syre fra brugt juice og sodavand kan forårsage blivende skader på dine tænder. Sentium Emalje Protect har en unik fyre- og proteinteknologi, som hjælper med at styrke, beskytte og genopbygge tandemaljen. Sentium Emalje Protect hjælper med at modvirke syreskader. Så, okay. Everybody loves lasagna, right? La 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 lasagna, Dragonite, ay ya lasagna, for den kan lide mere. La la lasagna, Pikachu's lasagna. Hey Gary Oak. Der er ikke nogen diskussion. Nej, det kan ikke diskuteres. Lasagne. Lige nu fejrer vi 35 års fantastiske forældre. Jeg giver dig en synstest helt gratis. Så skynd dig. Nej. Shop i over 100 butikker. Parker gratis i 3 timer. Vi ses på fællesåret. Kom hen i morgen. Fire færre priser til noget billigt. Vi sælger en deoxys i free pokeball. Dabbadi, dabbadai. K500 pokemoney for at komme ind. Hørte du det? Ja, du hørte rigtigt. 500 poke i Føtex SSI, hvis vi har pokemon til dig. Får du 6 stykker sampa flødeboller med eller uden kokos for kun 5 kroner. Og hvis I bruger de risdessert med jordbær eller indbær, under halv pris, kun 4 kroner. Hent lille sam til smartphone. Det betaler sig. Det er ikke mange døre, der holder en indbrudstyv ude. Udskift din dør med en Dalok sikkerhedsdør i stål. Det er den bedste måde. Hej. Har du set hjælp på Dalok? Jeg er inde hos Niklas. Okay. La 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 lasagne. La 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 lasagne. Tak for at du har været med til at se den. Når vi har